Hvad så sammen, velkommen til den her video. I dag det bliver en virkelig speciel video, jeg har virkelig glædet mig til. Vi har en speciel gæst med, kom her. Det er Martin. Jo. Han, vi skal så prøve sammen at smage hundekød. For allerførste gang, altså han har selvfølgelig smagt det før. Det bliver en virkelig, virkelig speciel video. Jeg har virkelig glædet mig til det. Han har fået det, hvor du har fået det fra. Ja, det er jo sådan en lille by nede i Korea, men altså sådan er det jo. Men det var helt vildt. Jeg kan slet ikke forestille mig, at jeg skal smage det. Nå. Men inden vi lige går i gang, inden det vi smuler holder, bare. Ja, det smuler bare. Inden vi lige går i gang med videoen, så husk at gå ned og abonnere. Husk at gå ned og like den her video, fordi så kan vi måske smage noget andet. Det er lidt slags første gang, jeg smager, så alligevel ikke. Ellers, så lad os bare hoppe ud i køkkenet, og lad os komme i gang. Så er vi hoppet ud i køkkenet. Så har vi vores hundekød her. Jeg ved ikke, om man kan se det her. Så har vi sådan en ordentlig balje på bønder, som vi så lige her skal sætte ind. Så har vi fået stegt hunden, og så er vores mad ved at være klar. Så har vi alle vores pommes herinde, hvis det går helt galt. Så vi så liner han lige op. Martin. Så har vi fået lavet hundemad, og nu skal vi smage det. Skal du ikke hundemad? Det er jo nej, ja. Hunden. Ja. Altså, jeg prøver hvad man vil rundt på det. Vi starter lige op med en pomfrit. Ja, vi starter op med en pomfrit med godt krydret pomfrit. Okay. Mand, jeg er nervøs. 3. Mand, jeg er nervøs. Mads, hvad er det? 3, 2, 1. Det er okay. Det smager også. Jeg tror på lige ved barbecue, mand. Det smager lige ved barbecue. Mm. Men der var sådan, du ikke fik rent hundemad, ja. Og hvis I undrer jer over, hvad der skete med hans øje, så er fordi, enten sidste eller næste video, alt efter hvad for en, jeg lægger op først, så skete der noget uheldigt, som I skal hoppe ind og se. Jeg har lavet ved mig med jer. I kan ikke nå at subscribe, like den her video, og gå ned og skrive i kommentarerne, at I har subscribet, før jeg har bundet det her glas vand. Så lad os se. 3, 2, 1. Kunne I nå det? Skriv ned i kommentarerne. Og vi kører timelapse herfra. Lidt ventemusik indtil vi er færdige. Ja. Jo, jeg hedder JJ. Jeg vil med sig sige. Hvad vil du give hundemaden fra 1 til 10? Som en sædvanlig. Det er trods alt en del delikatesse. En klar 10'er. Hvad med dig? Altså, nu har jeg lidt dårligt lige nu. Jeg ved ikke helt, om det er madens skyld, om det er bare, hvad det ellers er. Men jeg tænker, jeg ved det ikke helt. Altså, det er billigt nok, men det er ikke mig, der betaler. Og det havde lidt barbecue smag og sådan noget, så fordi vi krydrer dem. Det synes, det smager rimelig godt. Jeg synes, jeg vil nok give dem 6-7 stykker. Det er meget. Jeg har givet dem 6 Martin. Ej! Nej, hop. Skal vi have et håndklæde, eller hvad? Ej, jeg tager dem her. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Det blev en virkelig god video, selvom jeg fik det virkelig dårligt at kaste op her til sidst. Husk at gå ned og like og subscribe. Det var virkelig svært at få hundekød her ind i landet. Ellers så må I virkelig have en god dag og ses i min næste video. Yeah.